Et nyt banebrydende infosystem skal gøre livet lettere for synshandicappede. Få mere info om, hvordan bålhuset er indrettet. Beskeder som den her kan poppe op på mobilen, hvis der hænger en sender som den her lige i nærheden. Det hjælper nemlig de synshandicappede med at orientere sig. Det er Blindecenter Bredegård i Fredensborg, der står bag. Vi tog på tur med de forlængede øjne. Nu skal jeg lige finde ud af, hvor jeg er. En daglig udfordring, når man som Nicolas Schmidt har et synshandicap. Men et nyt infosystem skal gøre det lettere for beboerne på Blindecenter Bredegård at orientere sig. Så er der indkørsel. De kan få stedspecifikke informationer via appen Blindfo, der hvor der hænger Bluetooth-sendere som dem her. Her er grisespanden og glascontainer. Få mere info. Lidt ligesom skilte med lyd. Hvad er det, der findes omkring dem? Hvor er det, de befinder sig, når de går på gaden? Hvad er det for et hus, de er ude for? Og hvordan kommer de ned til dagtilbuddet? Alle de her praktiske ting, som vi andre lige kan bruge vores øjne til. Jeg synes, det er en god hjælp, at man bliver guidet. Men det handler ikke kun om at finde rundt, når man passerer køkkenet. Der er menuen æggekage med bacon. Menuen er i dag ønsket af Mads. Ja, så ved vi, skal have æggekage i aften. Og det er i hvert fald især noget, der er allervigtigst for mig, det er at vide, hvad vi skal have at spise. Når man kommer ind i sit hus. Til morgen kommer Lilith. I aften kommer vi. Hvorfor er det rart for dig at vide det, når du går ind her i dit hus? Ja, for så ved man, hvem der er på arbejde, og det giver mig en tryghed i hverdagen. Og så giver infosystemet beboerne et par forlængede øjne. I dag tirsdag den 24. maj. Alle har fødselsdag. Det synes jeg er ok at vide, og så ved man da, at der er en, der er fødselsdag på gården, så hvis man møder vedkommende, kan man gå hen og sige tillykke med fødselsdagen. Blindecenter Bredegård har arbejdet på infosystemet i 1,5 år med beboerne som testpersoner. Omgivelserne skal være mere tilgængelige for borgere med synshandicap. Det er helt klart vores intention. Centeret er nogle af de første i verden, der bruger denne slags teknologi til at informere blinde. Du er ved stilen ved trappen. Men de håber ikke, de bliver de eneste. Så kan man forestille sig, at det kommer til at hænge i butikker eller på togstationer, ved busstopsteder og sådan noget, så man får de informationer om, hvor bussen kører hen, eller hvad er det for en buslinje, der stopper her, eller hvad er det for nogle tilbud, man har i butikkerne i byen. Ja tak for brugerne. Selvstændigheden kan blive forbedret, så man ikke behøver at spørge de andre. Så ved du hvad. Og Region Hovedstaden har finansieret projektet, mens virksomheden IT Lab har udviklet teknologien.